har efterladt vores tasker ved receptionen. Vi kommer tilbage senere for at hente dem. Lige nu skal vi ud og spise, og så skal vi hjælpe til med at flytte nogle ting på vores vært. Derefter bliver vi nok sat af ved Chinatown, som vi skal overnatte ved de næste par dage. Han har en lille lejlighed der, så det skal nok blive godt. Ilde kunne insistere på at bære det hele. Don't eat it though. Hold it like hold it like this. So you can God damn it, that's right. So you brush this on, and then you brush it on the back of that, and then you stick it. Vi besøger en af Teds venner, som har den her forretning. Det er ham med skægget hele tiden. Dun, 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 dun. I wish I could just be like, boop, and then they're there, and then you, because I would just be topless all the time. Seriously. But then you could be like, boop, and then they're gone. Han er lidt tosset. Flink vi er. Vi er kommet til Mission District. Venter på Michael. Skal ud og have noget frokost. Her er vores nye par briller i dag. Today is Saturday. I can't park here. I'll get a ticket. So, turn right. Turn right? Sure. Okay. Perhaps former Prime Minister Cameron should turn over a new leaf and be the next Oakland police chief. For you. Bum bum. Så bliver vi færdige med at spise. Vi bliver færdige med at Vi går lige en lille tur for os selv. Vi går en lille tur. Og så skal vi ned og se Dolores Park, og Ildiko skal bare holde munden. Ildiko skal ikke holde munden. Hun er så træls. Jeg vil bare snakke. Ej. Jeg tror, at vi er nødt til at splitte sendingen. Så træls hun er. Så kan vi mødes, når vi kommer hjem til Danmark på et tidspunkt. Det vil jeg ikke. Nej. Nå, okay. Det vil jeg heller ikke. Ikke endnu. Jeg kan lige holde en dag eller to mere ude. Solen er godt nok op, men har stadig køligt. Og hun skal spille Pokémon nu. Jeg skulle aldrig have downloadet det spil. Jeg skal ind og fange en Pokémon herinde. Det must be hiding somewhere. Jeg ved ikke, hvad gaden her hedder, men alle væggene er malet til. Det er faktisk ret flot. Hvad så det er?
want big boobs. No. I don't like big unnatural boobs. Like I would like a B+ or a C, and then I would just be topless all the time. Like look how great they are.